Jeg kom bare herhen, og så vil jeg nemlig gerne have, at I skal hilse på Rasmus. Godmorgen, Rasmus, og velkommen til, at du gerne vil være herinde hos os. Det er hyggeligt. Det er sådan, at Rasmus, han har sådan set, familien har et hus at bo i, og Rasmus har et værelse sammen med sin bror Magnus med dejlig varm senge og så videre. Men ikke desto mindre, så vælger du simpelthen at sove i telt nærmest hver evig eneste nat. Og nu har du snart gjort det. Er det lige ved at være 500 dage? Du er tæt på 500 dage, ikke også? Ja. Du bliver nødt til lige at starte med at forklare, hvorfor er det, du sover i telt, når du har en varm seng at sove i? Jo, det startede egentlig med, at jeg ville begynde at tage et mærke. Og så da jeg havde taget det, så blev jeg ved med at sove i telt. Spejdermærke, ikke også? Ja. Ja, for du er spejder. Hvad for en slags spejder er du? KFUM. Okay. Og hvad hedder det mærke, man tager, når man sover i telt? Snorky. Snorky-mærket. Så hvor mange nætter i træk har du sovet i telt nu? 440. 440. Og så er der sådan nogle buffernetter eller sådan noget, ikke? Prøv lige at fortælle. Der er nogle nætter, hvor du ikke har sådan sovet i træk, altså hvor der har været et lille bitte ophold. Hvad er det for nogle? Ja, det var nok her på hotellet, og så også da jeg skulle på træningslejr. Ja, og for eksempel sådan en nat her, hvor du var nødt til at tage afsted i går for at være her i morges, ikke? Så har du sovet på hotel i nat. Hvordan var det så? Ja, sengen er lidt hårde. Synes du det? Ja. Du kan faktisk bedre lide at sove inde i teltet? Ja. Okay. Men nu har du fået dit mærke, men alligevel så bliver du bare ved. Må jeg prøve at se mærket? Er det det her, du har gjort? Ja. Du har dit snorky-mærke. Kan vi se det her? Ja, sådan der. Men alligevel så sover du stadigvæk i telt. Ja. Hvornår holder du op med det, tror du? Det ved jeg ikke. Nej. Er du nogensinde bange for at sove derude alene? Nej. Slet ikke? Nej. Jeg ved, din far han synes, det er sådan lidt sært, at du ligger alene ude i haven, og de ligger inde i huset. Men det er mest ham, der tænker, der er ikke så meget dig måske? Ja. Ja, sådan er det med forældre. Hvad hedder det? Du har nogle... Du sover heller ikke helt alene, når du er derude. Prøv lige at fortælle, hvem det er, du har selskab af. Jeg har Birgitte, Bæver, Lille Bombe og Bombe. Okay, og dem har du simpelthen med dig, når du sover derude? Ja. Og så føler man sig tryg alligevel? Ja, og så kan man også bruge Bombe som hovedpude. Den her, det er din hovedpude? Nej, det er Bombe. Det er Bombe, der er din hovedpude. Og den her, har du selv lavet den? Ja, det er Lille Bombe. Okay. Og hvad har du så inde i teltet? Fordi nu er det jo faktisk blevet rigtig, rigtig koldt, og det er blevet vinter og sådan noget. Hvordan holder du varmen? Med en sovepose. Er det nok? Ja, den kan holde til 15 minusgrader. Er det rigtigt? Er det den her, du har sovet i så mange nætter? Ja. Og selvom du kommer hjem nu her, og der er sne og alle sådan nogle ting, så skal du bare sove videre i soveposen? Ja. Den eneste gang, hvor jeg ikke har sovet en hel nat, det var da mit telt var sammen, så måtte det lige gå ind i 2 timer. Okay, hvad skete der? Ja, der kom for meget søsne. Den første juledag. Hvordan er det, når du ligger derude? Altså, falder du hurtigt i søvn? Ja, det er forskelligt. Altså sådan, er det fordi, du kan høre en masse lyde, eller er du bare sådan helt tryg? Nej. Man hører ikke så mange lyde. Man hører slet ikke noget? Jo, lidt. Hvad er det, du har der? Må jeg prøve at se, hvad du sidder med? Det er bare til morsekode og så et kompas. Mm. Og hvad har du deroppe? Det er så sangbogen. Ja. Og hvad har du ellers hængt på dig af alle mulige forskellige ting, man kan se? En refleks. Der er en refleks, det er også godt. Og så har jeg nogle mærker for spejderhjælp, kokkemærket, knivbevis, og så i telt. Altså bare med spejderne. Hvad er det Og så i med mit julemærke. dit julemærke? Ja. Hvornår fik du det så? Det fik jeg her efter sommerferien. Da jeg blev yngre. Og du er i gang med en udfordring mere, ved jeg. Ja. 2 faktisk, ikke også? Prøv lige at fortælle, hvad det er for noget. Chelsea og Viking. Chelsea, hvad går det ud på? Sov i telt. Nej. Sov i en shelter 1 gang om måneden. I et helt år. Okay, og hvor langt har du kommet? Jeg tror det er 4-5 gange. 4-5 gange? Ja. Har du sovet det indtil videre? Okay, og så var det andet mærke? Ja, Vikingen. Gå i shorts et helt år, og de må ikke gå over knæene. Okay, må vi lige prøve at se? Måske skal vi lige prøve at reste op, så vi kan se. Nu er det altså, her i København er det altså virkelig, virkelig koldt, og der er faktisk sne nogle steder helt herop til. Og du har bare knæ? Ja. Ja. Og det skal du i et helt år? Ja. Hvornår startede du på den udfordring der? Det ved jeg ikke helt. Nej, ved du, hvor lang tid der er tilbage? Sådan cirka. Nej. Jeg har faktisk noget til dig. Jeg tænkte, at det var godt at få et par varme shorts, så du kan fuldføre din udfordring. Så Tak. du kan dem. Det tror jeg godt, jeg kan. Ja, den må du rigtig gerne få. Tak. Det er godt. Og ved du hvad så? Så vil jeg da bare ønske dig held og lykke. Ja.
med resten af dine udfordringer. Jeg er ret sikker på, at du klarer det. Og tak, fordi vi måtte kigge ind i dit telt. Ja. Det var meget hyggeligt. Og du skal sove i telt i nat, ikke også? Ja. Det er godt. Godt, Rasmus. Tak skal du have, og god tur hjem. Ja. Og heroppe i køkkenet, der står vi 3 fuldvoksne mænd og er meget imponerede. Vi fryser en lille smule, fordi der er lidt koldt i studiet i dag, men er meget imponeret over Rasmus. Det vil jeg, altså, jeg vil bare sige, Rasmus, hold kæft, hvor er det sejt. Jeg er total. Altså. Jeg sov i telt en nat, da jeg var lille, så var jeg så bange, så jeg gik ind igen. Det skulle Jeg lå også dårligt. Sidste år lå jeg dårligt. 3 dage på Roskilde, ikke? Og så skal man bare hjem. Altså.